Spørger man de kommunale politikere, ja, så var sidste uge en skelsættende uge. For det var her Folketinget, de godkendte samarbejdsaftalen mellem Vallensbæk og Ishøj kommuner. Der er som bekendt ikke tale om sammenlægning, men om et såkaldt forpligtende samarbejde. Og fra 2007, ja, der skal Vallensbæk stå for beskæftigelsesindsatsen i begge kommuner. Ishøj kommune skal tage sig af det sociale område, miljøet, specialundervisning og genoptræning. Og her på TV Ishøj, ja, der følger vi naturligvis samarbejdet. Aftens første indslag, det handler om Tese, som har fået en ny handicaphjælperuddannelse. Goddag, fru Hansen. Goddag. Det er Jørgen, der kommer i dag. Ja. Ja, jeg skal hjælpe dig. Ja. Jeg kommer på badeværelse, ikke? Jo. Og du har prøvet det så mange gange før. Vi skal lige have lov i liften, ikke også? Ja, men det er jo ikke dig, der har gjort det tidligere. Nej, men jeg kan også godt. Jeg er vant til hele mit liv at have arbejdet med mennesker. Igennem min liv har jeg været falkredder i mange år og redningsfører. Videre derfra over til hjemmeplejen som social- og sundhedshjælper. Og jeg synes stadigvæk, man er jo ikke for gammel til at lære noget. Der er nye tiltag hele tiden. Og det har jeg blandt andet lært noget af på det her kursus, blandt andet med forflytninger. For at være helt up to date, så er man faktisk nødt til at uddanne sig hele tiden. Nu se, jeg lægger lige hovedgæret ned. Ja. Og så se, så fjerner jeg lige puden her, ikke? Sådan. Så har du jo set, når man lægger sejlet ind under her. Ja, jeg kan jo ikke hjælpe med selv. Jeg kan jo kun bevæge hovedet. Nej, det har jeg fået at vide. Nå, det er godt. Man kan komme lige fra folkeskolen, og det kan vi også se i de pilotforsøg, vi kører i øjeblikket med den måde, vi er i gang med at lave derude. Der er folk, det er meget bredt, hvem der kommer. Nogle har 7. klasse og i 50'erne, andre har en studentereksamen, så det er sådan meget blandet. Så der er ikke nogen formelle krav. Alle kan faktisk komme ind og starte på det her niveau. Så derfor er det også et tilbud til folk, som er kortuddannede, eller som vil prøve en anden måde at arbejde på. Nu skal du se. Nu vender jeg lige lidt om på siden. Mens jeg lige lægger sejlet på. Det her det er rettet direkte imod, at man kommer ud i det private hjem og er med til at hjælpe en handicappet. Populært sagt at være den handicappets arme og ben. Så der kommer man ud, og det betyder også, at det er godt, at man er klædt på, fordi der er man meget alene. Så handicaphjælper er ikke sammen med kolleger. Man er ude alene og skal tage ansvar for et andet menneske og hjælpe dem, så de med deres funktionsnedsættelse kan begå sig i arbejdsliv eller fritidsliv, eller hvad det nu er. Så det, på den måde er den anderledes. Den er bygget op omkring nogle elementer, som for det første har noget at gøre med, at man lærer noget omkring de forskellige handicap, så man bliver bedre parat til at komme ud. For nogle handicap kan på nogen, når man ikke kender det, virke ret voldsomt. Så derfor er det også med til at afklare nogen. Ikke? Så der er noget handicap lærer i forhold til sociale forhold, og de forskellige handicap, sklerose, muskelsvind, eller hvad det nu er. Så er der noget omkring personlig pleje, og sygeplejerske underviser i hygiejne, som undgår sidesår eller liggesår. Så er der noget omkring forflytningsteknikker, som man passer på sin egen ryg, som man passer på den handicap, man ikke tager forkert på dem. Så er der noget omkring, hvordan man gør noget praktisk, altså praktisk hjælp, og hvordan man også er hygiejne i forhold til madlavning, i forhold til rengøring og andre ting. Ikke fordi de skal komme og bestemme, hvad den handicappede skal spise, men de kan få noget indsigt og viden om, hvad der er en god kostplan for en sklerose, for eksempel. Det har det med at snære hernede, så man kan lige skal rette den med det samme, ikke? Så du sidder så behageligt som muligt, ikke? Ja. Hvordan føles det? Det går fint nok. Er det fint? Ja. Jamen altså, jeg har tidligere arbejdet med handicappede inden for rejsebranchen, når de har været på ferie, og deres handicap medhjælper også, og det er den forbindelse, jeg har haft til handicap. Jeg tror godt, man kunne gå ud og sådan, som følge komme med rundt og se, hvordan folk arbejder, men jeg føler mig ikke 100% rustet til at tage et job endnu. Altså, der mangler lidt endnu, det gør det. Lås lige kørestolen. Og så hvis du tager fat i de håndtag, der er her, og så lige der her.
Og også i den anden side, så tager du lige og sætter fru Hansen helt tilbage i kørestolen. Det var ikke slemt, hva'? Nej, det var fint. Det klarede du fint. Ja, det er det, jeg sagde. Vi havde prøvet det før. Vi er faktisk de første, og det er lidt rystende at vide, at der faktisk ikke er nogen, som er uddannet som handicaphjælper, som jeg synes, vi fik at vide, at der var omkring 1.500, der render rundt i Danmark, som ingen uddannelse har. De har ikke engang en førstehjælpskursus. Så jeg synes, det er et flot tiltag. Det er det. Og jeg kan altså sige, som hjemmehjælper, eller social- og sundhedshjælper, social- og sundhedsassistent i dag, der har de ikke engang en førstehjælpskursus. Det er rystende i Danmark. Ja, jeg har altid arbejdet med mennesker. Jeg har arbejdet på plejehjem tidligere for mange år siden. Det var sådan lidt af et tilfælde i virkeligheden, at jeg så denne her annonce i avisen. Og så synes jeg, det var spændende at prøve noget nyt. Jamen altså, det er interessant at arbejde med handicappede, fordi det er givende i sig selv med, at man kan hjælpe andre mennesker. Så det er en af baggrundene for, at jeg har valgt denne her uddannelse. Hvorfor er det givende? Jamen, det giver en personlig tilfredsstillelse, hvis man kan hjælpe andre mennesker. Det kender jo du sikkert selv også, hvis du kan hjælpe en af dine veninder, eller hvem det nu er. Så føler man sig tilfredsstillet bagefter, hvis man har gjort noget godt for andre mennesker. Altså, da jeg for 10 år siden var i Gigtforeningen, der diskuterede vi da meget og behov for sådan en uddannelse. Så der har også været sådan divergerende meninger om de handicappede og deres organisationer ville have sådan en uddannelse. For nogle handicaporganisationer var bange for, at det skulle blive for professionelt. De ville gerne selv oplære dem, de handicappede. Men samtidig har de handicaphjælperne i større og større grad efterspurgt en uddannelse og mere ordnede forhold, fordi mange af dem kommer ud, og så kan de ikke rigtig håndtere det, så ryger de ud af det igen, bliver fyret, eller hvad ved jeg, eller får et dårligt arbejdsmiljø. Så det er sådan en planning, og efterhånden er der også begyndt at være handicaporganisationer, som mener, at det er godt at få mere ordnet forhold. Hvad tror du, det kommer til at betyde for de handicappede, at de fremover vil kunne få uddannet hjælpere? Altså nu er jeg selvfølgelig inde på et område, hvor jeg ikke ved, hvad de svarer. Vi har da trods alt haft både Spastikerforeningen og PTU, altså Polio Trafik og Ulyksramte, dem har vi haft i en følgegruppe. Så med deres tilbagemeldinger, så tør jeg godt sige, at jeg tror, det vil komme til at betyde, at de vil få nogle mere kvalificerede medarbejdere derude, der i højere grad kan varetage det på en fornuftig måde, så der ikke kommer sådan et stort gennemstrøm. Sådan så de handicappede forhåbentlig, hvis det succeskriterie bliver opfyldt, kan have en mere stabil arbejdskraft. Vi lå døren op ud til badeværelset, så skal jeg. Så er den galt med den egentlig. Nej, helt. Hej, hej, det er så gerne. Ja, hej, hej. Uddannelsen den kan foreløbig kun søges af arbejdsløse, der bor i Københavns Amt.